Christian, I har haft 19 spillere igennem, og kun 2 er gået videre. Er du tilfreds med resultatet? Hvis du havde spurgt mig i onsdags, om jeg ville være tilfreds, hvis 2 ud af de 19 de var gået videre, så havde svaret været klart nej. Jeg vil så sige, at som tingene de har udviklet sig, og som dagene er blevet spillet, og som specielt som spillerne har spillet, så ja, så er jeg faktisk rigtig godt tilfreds. Og det er jeg hovedsageligt, fordi at de 2, der går videre med en meget spilbar start, og derfor har et reelt skud på titlen i morgen. Mange af dine spillere er faldet fra i det sidste level. Er der en årsag til det? Jamen det er der jo. Der er den årsag, at jeg har lagt en strategi, som hedder, at vi spiller stramt i begyndelsen, vi løsner lidt op omkring midstage, og på de sidste 2 levels, der giver vi den fuld gas, netop for at sidde med en spilbar stack. Og derfor så kan man sige, at vi kunne måske godt have haft en 5-6 stykker mere med i morgen, men de ville alle sammen have siddet med en stack på mellem 20 og 30.000, og derfor så ville de ikke have en specielt spilbar stack, og ville være tvunget at overlande forholdsvis hurtigt. Og det synes jeg ikke, at man kan forsvare rent pokermæssigt. Hvad er forventningerne til i morgen, Christian? Forventningerne er helt klart, at de 2, som sidder her nu, de går hele vejen og rammer finalebordet. Jeg vil sige Christian Kald i første omgang med sine 121.000, men absolut også Jasmin, der har vist noget fantastisk poker i løbet af hele dagen. Og jeg forventer egentlig, at de begge 2 når rigtig, rigtig dybt i morgen.